Velkommen på 1 kilo er kommet. En lidt anderledes video, da det bliver lavet. Rickes Burger har lavet 1 kilo challenge burger, og det skal jeg ind og prøve. Jeg tror, jeg kan klare den. Det bliver lige nødt til at skrive i kommentarfeltet. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Velkommen på 1 kilo er kommet. Vi har smadret op, vi har handsker på. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Der kommer åbenbart også en masse sovs til. Men lad os hoppe i det. Jeg tænker, jeg går halvvejs, og så prøver vi. Kæft, det er hæftigt og varmt. Det er varmt. Så er vi halvvejs. Gør vi den anden halvvejs. Sidste bid. Så er vi færdige. Lav noget, der er vildere. Lav noget, der er endnu vildere. Og det var den her challenge hos Rickers. Jeg håber ikke, jeg har noget at skrikke. Easy. Skriv i kommentarfeltet, om der er andre challenges, jeg skal lave. Vi slagter dem. God dag, tak fordi du så med.